Mange mennesker går rundt med et smil, som de er kede af at vise frem eller få med på billeder. Vi kan rette dine tænder med skinner, som er et alternativ til en fast bøjle eller det, man kalder togskinner. Her på klinikken bruger vi Invisalign til at rette tænderne med. Skinnerne fungerer ved at rette tænderne i små steps, så for at fungere optimalt, så skal man have skinnerne på mindst 22 timer i døgnet. Når man har skinnerne på i munden, så er de næsten usynlige. Man må ikke spise med skinnerne på, så de skal tages ud ved hvert måltid og gøres rene. Skinnerne er rigtig gode til at rette mindre tandstillingsfejl, f.eks. lidt skæve fortænder, eller hvis man har et bid, hvor tænderne slider mod hinanden. At få rettet tænder med skinner vil tage cirka et halvt år, nogle gange lidt mere. Når der er opnået et tilfredsstillende resultat med skinnerne, er det vigtigt at holde tænderne på plads i deres nye position. Det kan man gøre med natskinner og med nogle små tråde, der klistres bag på tænderne. Hvis du vil høre mere om tandretning med Invisalign, er du meget velkommen til at booke en tid til forundersøgelse og mere information. Du kan også klikke på linket herunder, så kommer du ind på vores hjemmeside.